Ja, vi skal føre bevis for afstanden dist ud, det er så tegnet med dist, det er så distance på engelsk, mellem et punkt og en linje. Og det er så givet ved den her form, og det er så den, vi gerne vil påvise. Hvis vi ser på tegningen, så har vi en linje her. Linjen er givet ved forskellen for linjen. AX0 plus BX0 plus C lige med 0. Det er så den her linje her. Bum. Så har vi så et punkt, som er det afstand fra det punkt her, ned på linjen, så vi så skal finde det, der hedder D. Punktet er givet ved x0, y0. Og så har vi så et tilfældigt punkt på linjen også, som bare hedder p x, y. Ja. Udover det, ja, så det vi så forestiller os, for at vi kan finde den her linje her, afstanden mellem punktet og linjen, så vil vi gerne danne en normalvektor. Og der danner vi en normalvektor, den hedder så a over 0. Nej, a over b selvfølgelig. Og det man så skal forestille sig, det er, at den her længde her, projiceret op på den her længde, da den står vinkelret på, ligesom den her, er det samme. Ja, det kan tegne. Man vil have tegnet. Du bare lige, nu har du lige skyder den ind her. Ja, den her, hvor du skyder op på her, ikke? Skal jeg tegne sådan, du tegne sådan? Ja, sådan der. Ja, så den kommer til at ligge her. Jeg skal bare lige tegne den her. Sådan, den kommer til at ligge der. Nu forvirrer du mig. Prøv lige, så når du gør. Sådan her. Ja, ja. Cirka. Ja. Produktionsformlen. Der skal vi så ind og have fat i produktionsformlen. Og den hedder B produceret på A lige med vektor A gange vektor B over længden af vektor A i anden gange vektor A. Og der kan vi så sætte, der har vi så en masse forskellige, det kan vi så udtrykke ud fra vores tegning her. Og det kan vi, fordi at vi ved, at længden herfra og hertil, der bruger vi reglerne for længden mellem to vektorer. Så den er x0, som vi har her, minus x, og y0 minus y. Det er så længden mellem de to her. Så den kommer til at hedde, så den kan vi bare plotte ind her. Og vektor b, den har vi så lavet med vores normalvektor her. Så den kommer til at hedde a over b. Og den sætter vi så bare ind her igen. Så den kommer til at hedde a over b i anden gange a over b. Ja. Sådan. Fordi, okay, så starter vi med at reducere på det her udtryk. Hvor vi så reducerer det her til, det ved vi, det er så længden. Undskyld. Vi starter først med at gange den her ind. Normalvektor gange ind. Så det her, det bliver bare, altså, det bliver ikke i anden. Det forsvinder bare det her. Når vi ved, det er længden af en vektor, så kan vi udtrykke det ved sådan. Yes. Så har vi reduceret så meget. Og så reducerer vi så videre. Hvor vi så ganger a på x0 minus a x og b på y0 minus b. Og det bliver så til det her udtryk her. Og så er vi egentlig næsten, vi er ved at være ret langt i mål. Men vi mangler så c, kan vi se. Men c, det kan man udtrykke ved linjens ligning, hvor vi isolerer c, som er minus ax minus by. Og hvis vi så kan se herpå, så kan vi så egentlig bare stryge det her led. Det her led. Så det her, det giver ax0 by0 plus c over kvadrat rundt.
Og så... Og så er det vist, så du kan lave sådan en fin firkant. Yes. Ja. Det passer med det der, ikke? Eller, så kan man lige sige, at længderne Ja. er det samme. Ja. Det kan man bare se. Ja. Den skulle vi egentlig have, den kunne man godt sætte på fra starten af også.